Velkommen til Mosaik, som i dag handler om det danske EU-retsforbehold. Det er sådan, at vi den 3. december 2015 skal til afstemning for at beslutte, om vi skal bevare retsforbeholdet eller om vi skal afskaffe det. Jeg har to gæster i studiet i dag. Det er Lave K. Brock fra Folkebevægelsen mod EU, og det er Jens Christian Lytten fra Europabevægelsen. En ja-siger og en nej-siger, og jeg vil allerførst bede dig, Lave, om at komme med et kort og godt argument for, hvorfor skal vi stemme nej og bevare retsforbeholdet? Helt sikkert. EU skal ikke have overstatslig magt på retsområdet. EU skal ikke have magt over strafferammer, overvågning, politiforhold og lignende. Det er utrolig vigtigt for demokratiet, at vi fastholder retspolitikken på danske hænder, og derfor skal vi stemme nej den 3. december. Godt. Og tilsvarende? Jamen, det allervigtigste argument for at stemme ja, det er, at vi skal forblive i Europol, så vi er med i det europæiske politisamarbejde, og sådan Danmark kan forblive med at være trygt land. Godt. Og lad os starte der. Lad os starte med politisamarbejdet. Det er et emne, som fylder meget. Det er så ikke det eneste, som det her retsforbehold handler om, og vi kommer ind på nogle andre emner undervejs. Men lad os starte der. Hvorfor er det så afgørende vigtigt? Det er fordi, det er et vigtigt arbejdsredskab for dansk politi. Dansk politi de søger 70.000 gange om året i Europols databaser. De har stor gavn af at kunne samarbejde med kollegaer rundt omkring i Europa i forhold til de problemer, vi ikke selv kan løse, i forhold til grænseoverskridende kriminalitet, i forhold til menneskehandel, i forhold til internationale smuglernetværk osv. Jamen, så kan vi ikke løse de problemer selv, så er vi nødt til at have et effektivt redskab til at kunne samarbejde på tværs af grænserne. Så derfor er det helt afgørende, at vi kan blive ved med at være i Europol. Og det er jo også det, der er det særlige ved den her afstemning, at den tilfører sådan set ikke noget nyt. Det er et spørgsmål om, skal vi blive ved med at være i Europol? Det er det allervigtigste af det, vi stemmer om. Så hvis man har været tilfreds med, at Danmark har været i Europol, og at dansk politi har bedre mulighed for at kunne opklare forbrydelser, og har bedre mulighed for at sikre, at Danmark fortsat kan være et trygt land, jamen så skal man stemme ja til den her afstemning. Det er du ikke enig i? Nej, der er ingen i Danmark, der er modstander af politisamarbejde, og det er faktisk sådan, at Europol har samarbejdsaftaler med 18 andre lande. Selv lande som Colombia og Rusland har fået aftaler med Europol. Så jeg er helt sikker på, at efter dansk nej den 3. december, så vil Danmark kunne indgå en aftale med Europol. Vi kan for eksempel se på den norske og den islandske aftale, at de har samarbejde om bekæmpelse af menneskehandel, de har samarbejde om imod narkokriminalitet, de har samarbejde imod terrorisme. Europol har været åbne for at samarbejde med lande så langt væk som Colombia. Så det er helt urealistisk, og det er faktisk en decideret skræmmekampagne, vi hører fra jasiden, når man siger, at der ikke kan være et samarbejde efter et nej. Ja. Parallelaftaler, altså, hvis man er tilfreds med, at Danmark har samme samarbejde med Europol, som Pakistan har, som Colombia har, jamen så skal man stemme nej. Men det tror jeg, de færreste danskere har lyst til, at vi bliver kørt ud på et tidsspor på den måde. Helt konkret, så betyder det jo, at vi ikke selv kan få lov til at søge Europols database. Vi er nødt til at bede andre lande om at gøre det. Det er det, Norge de gør i dag. Og det tager altså lidt længere tid, end hvis man bare selv kan søge, hvis man har mistanke om, at der er en forbryder på spil, og det er en, der er eftersøgt i andre lande, for eksempel. Så det er et helt, helt afgørende arbejdsredskab for dansk politi, og det mister vi altså i det øjeblik, at vi ryger ud af samarbejde. Og det er altså ikke sådan, at man bare lige kan få lov til at bruge databaserne alligevel, fordi der er jo tale om stærk personfølelse om oplysninger, hvor der skal være et sådan klart lovgrundlag i forhold til, hvem kan få adgang til det her, og hvem kan ikke få adgang til det. Så derfor har det altså en betydning, og det er jo også derfor, at de fleste politiske partier er bag den her aftale om, at vi sætter Europol til afstemning, sådan vi kan forblive i Europol og ikke bare ryge ud. Det er jo sådan, at de fire partier, som anbefaler et nej, og det, nu tæller jeg Folkebevægelsen mod EU med som parti, men altså så Liberal Alliance, Dansk Folkeparti og Enhedslisten, har indgået en aftale omkring politisamarbejdet. Ja, kan du forklare, hvad den går ud på? Ja, det kan jeg helt sikkert. Altså, det vi siger, det er, at vi skal finde en løsning om Europol, og der er to muligheder. Enten så indgår vi en bilateral aftale, som den vi ser Norge og 17 andre lande har indgået med Europol. I den aftale, det kommer jo frem efter en forhandling, og der kan man jo
sige til Europol, vi vil gerne kunne søge direkte i registret. Vi må se, hvordan det vil gå med sådan en forhandling. Mette Frederiksen stoppede forhandlingen med kommissionen i oktober sidste år. Hun har givet et svar til Europaudvalget, hvor hun fortalte, at nu synes regeringen ikke længere, at man skulle forhandle om en dansk løsning. Det synes jeg var ærgerligt. Det kunne have været rigtig fint, hvis vi i den her afstemning havde et klart alternativ. Men det er det ene alternativ for os på nej-siden, det er altså en bilateral aftale. Det andet alternativ, det vil være, at vi holder en specifik folkeafstemning om netop Europol bagefter. Hvor vi så siger, skal vi være med i Europol i en eller anden form, som vi også har forhandlet os frem til, eller ej. Så der er to muligheder for os, og vi er helt sikre, når Europol er interesseret i at indgå aftaler med Makedonien og Rusland og Colombia, så er de altså også interesseret i at indgå aftaler med Danmark. Og derfor synes vi, lad os parkere debatten om Europol, fordi det her drejer sig om langt mere end Europol. Det drejer sig om strafferammer, overvågning, efterretningstjeneste, terrorbekæmpelse osv. En masse ting, hvor det er utrolig vigtigt, at vi i et demokrati faktisk har kontrol over, hvad der sker. Og for EU magt over alle de her områder, så vil det være til skade for både demokratiet og retssikkerheden. Jo, altså der er ingen tvivl om, at Danmark sikkert kan få en aftale, der er lige så god som Pakistan og Colombia har. Hvis man bekymrer sig for danskernes og sikkerhed. Og Norge og Schweiz. Jamen, Norge har også en meget, meget dårlig aftale. De har sådan en aftale, der svarer til den, som Pakistan og Colombia har. Og hvis man bekymrer sig for danskernes sikkerhed, jamen så er man altså nødt til at være med i Europol. Jeg synes, det er meget aparte at høre folkebevægelsen mod EU står og foreslår, så kan man bare holde en ny folkeafstemning. Det er jo præcis det, de overviser og beskyldt ja-siden for, at altid holde en ny folkeafstemning. Nu hører man det samme fra folkebevægelsen mod EU. Men vil det ikke være en god idé at dele tingene op? Så synes jeg, det kunne være interessant at vide, om folkebevægelsen mod EU så vil anbefale ja ved sådan en afstemning, hvis det kunne være Europol. Ja, jeg vil lige starte med at sige, at hvis man kigger på Oslo, Genève og Bern, så er det jo ikke farligere at være i Oslo, Genève og Bern, end at være i Paris, London eller Athen. De lande, der står uden for EU og som ikke har givet EU overstatslig magt på retsområdet, de er jo ikke ramt af en masse kriminalitet mere end det, man ser i andre EU-lande. Så for det første, så ser det ikke ud til at være så farligt at være nordmand eller schweizer eller islænding, som vi hører fra ja-siden. Det andet det er, at jeg vil personligt være på nej-siden i forhold til at give Europol overstatslig magt. Jeg ønsker en mellemstatslig samarbejdsaftale, så hvis vi kan få det på plads, så er jeg på ja-siden. Og hvis vi er nødt til at sige ja til noget overstatsligt, så vil jeg sige nej. Og det skyldes, at Europol kan også udvikle sig. Den svenske kommissær Cecilia Malmström har allerede sagt, at hun ønsker, at Europol skal udvikle sig til et FBI, altså et føderalt politi, der skal kooperere i medlemslandene. Det er jeg modstander af. Jeg kunne godt tænke mig at spørge, når du siger, at det er så vigtigt, at Danmark kommer med, og Europol-spørgsmålet er det helt overskyggende, altafgørende omdrejningspunkt i hele den her afstemning. Hvor er det, Europol bevæger sig hen efter, altså fremover, efter afstemningen, hvis Danmark stemmer nej, hvor vi så bliver parkeret? Hvor bevæger Europol sig hen? Hvor det er så vigtigt, at Danmark kommer med i forhold til det, fordi som det er nu, så er Danmark medlem, og det fungerer. Ja, og det bliver vi så ikke ved med at være, fordi det bliver overstatsligt. Så ryger vi direkte ud af samarbejdet. Altså, det er jo svært at spå om, hvordan Europol det udvikler sig, men man kan i hvert fald sige, at forbryderne de bliver bedre og bedre. Derfor må man også udvikle nogle andre metoder, nogle bedre metoder for til at samarbejde politiet imellem. Og det er altså der, at vi bliver sat ud på sidelinjen. Men altså, det her det handler jo også om ren praktik. Det handler om rent nogle konkrete arbejdsredskaber, som politiet har. Og det er det her, derfor det område adskiller sig fra alt muligt andet EU-politik, som tit bliver sådan meget på de overordnede linjer. Det her, det drejer sig simpelthen om dansk politi, de skal have adgang til en database, hvor de kan søge på forbrydere og søge på, hvem der er eftersøgt i de forskellige lande og sådan noget. Og det er et redskab, som dansk politi, de simpelthen skriger på at få lov til at beholde. Så derfor synes jeg, det er meget, meget vigtigt, at vi bliver ved med at være der. Der er ikke nogen indtil nu, der er kritiseret, at Danmark er med i Europol, men når så vi skal til at stemme om det, så bliver det lige pludselig et kæmpestort problem, og det synes jeg er meget mærkeligt. Men det er måske fordi, at der ligger alle mulige andre ting i afskaffelsen af retsforbeholdet, så kunne der ikke være en pointe i, at man skiller tingene ad og siger, som nej-siden, nej-partierne er inde på? Det synes jeg egentlig ikke, fordi også i Europabasen, vi har hele tiden talt for, at man skulle afskaffe retsforbeholdet. Så jeg vil i hvert fald være den sidste til at argumentere for, at man skulle adskille de her to ting ad. Fordi
Den her omlægning af forbeholdet, som der reelt er tale om, gør jo, at man som politiker får langt større handlemuligheder. Hvis der er nogle andre områder, hvor der sker nogle ændringer, så ryger Danmark ikke automatisk ud. Så kan vi beslutte, vil vi være med til at blive ved med at være i det her samarbejde. Det er også i forhold til sådan noget som konkursbeskyttelse, den europæiske konkursforordning. Den får vi også lov til at være med i. Det er noget, som danske virksomheder, især de små og mellemstore, rigtig gerne vil være med i. Og det kan vi altså ikke få lov til. Der har vi fået nej for de andre EU-lande, fordi vi har forbeholdet. Og så har vi sagt, at vi vil gerne have en parallelaftale. Det har de andre sagt nej. Det kan I ikke få lov til, fordi EU ikke er et tag-selv-bord på den måde. Det kan medlemslandene og kommissionen deres gode ret til at sige nej til. Og det kommer vi altså ud over ved, at vi vælger den her tilværelseaftale, hvor et flertal i Folketinget kan beslutte det. Og jeg tror ikke, man behøver at være særlig bekymret for, at der kommer til at blive besluttet ret meget på det område, fordi det er jo meget, meget forskellige partier, der skal være enige. Det er konservative, det er socialdemokrater, det er venstre, det er de radikale, der skal være enige. Det kræver altså temmelig meget for at finde et flertal blandt de partier. Ja, vil det ikke være en fordel, at Danmark får nemmere ved at deltage i de her forskellige forbehold. Nu talte Jens Christian om EU-konkurs. Hvad skal det? EU's konkursforordning, ja. Ja. Altså, tilvalgsordningen er jo en glidebane i retning af mere union. Det vil være, at man ændrer befolkningens retsforbehold til et forbehold, som styres af de fem partier, som er indgået i den her aftale. Det betyder, at man flytter det væk fra, at befolkningen har magt over, hvilken suverænitet, der skal gives til EU. Jeg synes, det er en rigtig dårlig udvikling, at man faktisk flytter magten fra befolkningen til fem partier i Folketinget, så de har en blankocheck til at kunne afgive suverænitet til EU på alle retspolitiske områder. Også efterretningstjeneste, også terrorspørgsmål, også spørgsmål om udlevering af danske statsborgere til andre EU-lande, hvor måske ikke retspolitikken fungerer så godt, hvor måske domstolene ikke altid fungerer helt optimalt. Der er en masse retssikkerhedsmæssige problemer i EU, og derfor så er det utrolig vigtigt, at vi faktisk har demokratisk indflydelse på den retspolitik, der er. Hvis man gør det, som ja-siden ønsker, så vil Danmark jo også kun have 1,1% af stemmerne i ministerrådet om den lovgivning, der skal laves inden for EU. Og det er utrolig lidt, 1,1%. Så ikke stor vægt og ikke stor indflydelse, nej, siger du dermed? Ja. Okay, men så spørger jeg, når nu man overfører noget suverænitet og nogle lovgivningsmuligheder fra Danmark og fra Folketinget til EU. Kan man så trække den tilbage, hvis man er utilfreds? Altså, det er jo ikke sådan et samarbejde, man går op til og fra. Altså, det er jo hele det der pointen med EU. Det er jo, at man træffer nogle beslutninger i fællesskab. Fordi hvis at man bare kunne hoppe til og fra, så kunne alle de andre lande jo også gøre det. Og så har man jo ikke noget samarbejde længere. Altså, hele pointen med EU, det er jo, at det er 28 lande, der bliver enige om noget. Og det er som udgangspunkt, at de 28 lande, der så gør det i fællesskab. Og hvis det lige pludselig kun er 10-12 lande, der gør det, fordi der er nogen, der har nogle reservationer på det ene eller andet område, så falder samarbejdet til jorden. Sådan er det nu engang i et demokrati, sådan som EU. Okay. Godt. Jeg tror, vi bevæger os lidt videre fra retspolitikken, eller fra politisamarbejdet, til at tale lidt om overvågning. Det er et emne, som ikke har fyldt så meget i debatten om det her, så det prøver vi at sætte lidt lys på. Hvorfor risikerer danske borgere mere overvågning, hvis retsforbeholdet bliver fjernet? Det gør man blandt andet, fordi der ligger i pipelinen, at andre EU-lande skal kunne kræve, at dansk politi skal efterforske ting i Danmark. Der er en lovgivning på efterforskningsområdet. Det betyder, at udenlandsk politimyndigheder kan sige, at en eller anden person i Danmark, han skal aflyttes, eller han skal overvåges hele vejen igennem. Der ligger også det, der hedder PNR-registret, som er et flyregister, som de fem partier er enige om at tilvælge. Hvor hver gang du og andre tager en flyver til udlandet, så vil man registrere over 40 ting, blandt andet det, man spiser. Jeg er dybt betænkelig over det, at man registrerer måltider, fordi hvis man nu er muslim eller jøde for eksempel, så vil det blive registreret. Og jeg synes ikke, at vi skal ind på at lave sådan et overvågningssamfund. Det, der er problemet med tilvalgsordningen, er, som I lige var inde på før, at vi kan ikke rulle det tilbage igen. Hvis vi har tilvalgt noget overstatsligt, så fanger bordet, så laver vi den her overvågning, og vi om 5 år ser, at der er sket noget frygteligt, så kan Danmark ikke selv ændre det, så er det kun EU-kommissionen, der skal kunne lave et ændringsforslag. Godt.
Så må jeg spørge dig om det samme. Er du ikke betænkelig ved, at danske borgere risikerer mere overvågning i fald, at vi fjerner retsforbeholdet? I så fald er jeg jo ikke den eneste, der er betænkelig. Det er der jo også mange medlemmer af Europaparlamentet, der er. Det er der også mange parlamentarikere rundt omkring i EU, der er. Det er jo ikke, og det er også mærkeligt at stille op, at EU ønsker mere overvågning, og så at befolkningen og medlemslandene ønsker mindre overvågning. Sådan hænger det jo ikke sammen. Men lave overvågning de steder, jo, ja, det er det på, i forhold til fly, det giver jo god mening. Det har vi jo også allerede i dag en aftale med USA om. Vi udleverer alle mulige forskellige oplysninger på fly, der flyver over land og havet. Og det gør vi jo desværre en årsag. Og det er jo fordi, der har været terrorangreb, der har været kidnapninger af fly i stor stil gennem mange, mange år. Så derfor har man selvfølgelig nogle forholdsregler på det område. Og det synes jeg faktisk giver rigtig god mening, at vi samarbejder omkring sådan nogle ting, sådan at vi undgår terror. Det synes jeg faktisk er en af de rigtig gode argumenter ved at have et politisamarbejde. Men hvis vi lige skal slå ned på et af de seneste rigtig voldsomme terroranslag, nemlig angreb på Charlie Hebdo i Paris, så var det jo nogle lokale folk, som ikke havde rejst med flyet, som aldrig ville blive fanget af et sådan register. Det er fuldstændig rigtigt. Men det er jo folk, der har et netværk rundt omkring i Europa. Det kommer vi jo ikke udenom. Og det samme med højere ekstremister, som også laver terror, sådan som Anders Breivik, og også eksempel på en mand, som har et stort netværk rundt omkring i Europa med folk, som er villige til at gøre de værste ting. Og dem skal vi selvfølgelig holde øje med. Det er jo en statsforpligtelse, og hvis man kan gøre det mere effektivt og bedre inden for rammerne af EU, jamen, så har vi altså en forpligtelse til det, hvis vi tager danskerne og alle andre europæers sikkerhed alvorligt. Så du vil godt give køb på noget privatliv mod en forventet større sikkerhed? Er det sådan, det skal forstås? Det har man jo altid gjort. Altså, i det øjeblik, man har et politi, som har ret til at ransage ens hus, jamen, så giver man jo køb på sit privatliv. Det er jo selvfølgelig altid en afvejning af, hvor langt man skal gå. Og der er det helt rigtigt, at efter 11. september, der er indført alle lande i Europa meget, meget vidtgående regler, som man på nogle områder med fordel kunne rulle tilbage. Jeg vil for eksempel også, altså, når man går igennem lufthavnen, og så man ikke må have flydende væsker med, det er jeg da lige så irriteret over som alle andre, fordi der ikke findes nogle særlig gode argumenter for det. Og det er jo sådan nogle ting, vi burde sætte sammen i EU og få afskaffet de regler. Det tror jeg, der vil være et stort flertal for, i hvert fald i befolkningerne. Så der er mange områder, hvor man er gået for langt. Det er fuldstændig, det kan man jo ikke være uenig i. Men vi er stadigvæk nødt til at samarbejde på det område. Vi kan jo ikke hælde det her samarbejde ud med badevandet, fordi der er nogle enkle områder, hvor lovgivningen ikke fungerer, eller fordi man er gået for langt. Kan der slet ikke være en fordel i, at man registrerer noget mere, og så derigennem skaber en større sikkerhed for EU-borgere, men altså også for danske borgere? Vi skal helt klart samarbejde mod terror, men vi skal også bevare muligheden for fleksibilitet og kunne lære af de fejl, vi begår. Altså i kampen mod terror har jo vist sig og har begået flere fejl. Blandt andet var jo EU's logningsdirektiv, hvor man registrerede e-mails og telefonopkald osv., vist sig at være en rigtig dårlig idé, at selv EU-domstolen har vendt tommelfingeren nedad. Problemet er, at hvis man politisk ønsker at ændre på ting, hvis vi giver EU overstatslig magt til at lave et register, hvor man registrerer, hvilket sædenummer du sidder på, hvornår du kommer til flyveren, hvad du spiser, hvordan du er en hel masse private ting. Og vi så om 5 år finder ud af, at det blev misbrugt af nogen. For eksempel nogen, der ikke kunne lide jøder i samfundet, og de fandt ud af, hvem der spiste koshermad. Eller vi finder ud af, at nogen har taget på ferie til Tyrkiet, og så har de taget en båd hjem, og så bliver de registreret som terrorister, fordi nogen tror, at de er rejst videre til Syrien. Der kan ske mange fejl, og det sidste eksempel har jeg hørt fra USA, hvor der faktisk var en politiker, der tog på ferie til Tyrkiet og blev registreret. Og der er problemer her, fordi hvis vi giver EU overstatslig magt, så er det kun EU-kommissionen, der kan lave ændringsforslag til de love, og Danmark vil i den afstemning have 1,1% af stemmerne i ministerrådet. Hvis vi bevarer magten, så kan Folketinget, et flertal i Folketinget, ændre de retspolitiske love, og vi kan altid samarbejde mellemstatsligt mod terrorisme. Ja, det er bare ikke lige så effektivt, hvis man gør det mellemstatsligt. Og nu kommer det til at fremstå. Hvorfor er det ikke det? Jamen, fordi så er man ikke forpligtet. Altså, så bliver det præcis sådan som Europarådet og Nordisk Råd, hvor politikere kan mødes og komme med en masse erklæringer om, at de vil gøre det ene og det andet. Det gør de også for tiden nu til FN's generalforsamling. Så lover man i øst og i vest, der sker ikke noget som helst. Man lover at give en masse penge til at bekæmpe fattigdom og til det ene og det andet,
Man er ikke forpligtet til det. Det er man inden for EU, fordi man jo netop har nogle regler, der gør, at det er flertallet, der træffer nogle beslutninger. Og nu bliver det også frem... Ja. Siger du dermed, at en mellemstatslig aftale er ikke andet end en hensigtserklæring? Den det er, den det er lige så meget værd som det stykke papir, du står med. Det er jo ikke bindende på nogen som helst måde. Det er du inden for EU. Der har vi nogle institutioner, der holder medlemsstaterne fast på det, de har lovet, og det, som de er gået ind i. Vi har en domstol, der også kan tage stilling, når kommissionen og medlemsstaterne er gået for langt i bestemte spørgsmål. Så står de som uafhængig instans og kan sige, at det går ikke det her. Der er vi nødt til at rulle noget lovgivning tilbage. Der bliver lovgivningen fortolket forkert. Så, og sådan er det jo i demokrati. Inden for en mellemstatslig organisation, der kan du love en hel masse, men der er ikke noget, der binder landene på at overholde det ud over ens eget ord. Det er jo dybt uenig i. Altså, Danmark er medlem af NATO, og det vil jo betyde, at NATO-medlemskabet ikke er andet end luft. Eller at den aftale, vi har med USA om samarbejde mod terrorisme, for eksempel, ikke er noget værd. Mellemstatslige aftaler binder, og hvis vi bryder en mellemstatslig aftale, kan vi blive taget til den internationale domstol i Haag. Der har været adskillige retssager. Allerede i 30'erne indgik Danmark og Norge en aftale om Østgrønland i den internationale domstol. Vi har løst grænsespørgsmål, vi løser mange ting internationalt. Internationale aftaler, som er mellemstatslige, binder. Men selvfølgelig kan man ændre de aftaler, men det kan man også med... Man kan melde sig ud af EU. Det er der, hvor man har muligheden, kan man sige, at komme ud af EU's retspolitik senere. Så det vil jeg sige, der er en lille åbning, og jeg synes jo ikke, at EU-samarbejdet generelt er positivt for vores demokrati. Men i forhold til det retspolitiske, så har vi ingen anden mulighed, end hvis vi vil bevare demokratiet, så skal vi fastholde mellemstatslige aftaler. Hvis man flytter det over til EU, så bliver det EU-kommissionen, der får monopol på at stille lovforslag. Det er slet ikke i tråd med den danske grundlov. Det er et helt nyt system, vi vil få på retsområdet, og det vil gøre det langt sværere at lære de fejl, man begår. Men vi kan jo selv vælge, hvilke dele vi vil deltage i. Det er jo det, der er hele pointen med den her tilvalgsaftale, at nu har et flertal i Folketinget mulighed for at vælge nogle ting ud. Og der er jo ikke noget, der nødvendigvis tilsiger, at man kommer med i mange flere dele af EU-samarbejdet. Der skal et flertal til blandt de partier, som har lavet den her aftale. Og der kan man sige, at hvis nej-partierne de havde været lidt smarte, så havde de jo været med i den her aftale, fordi så kunne de nedlægge veto mod alt ny lovgivning, som kommer på det retslige område. Men de har simpelthen valgt at stå udenfor, fordi man har den her meget, meget dogmatiske tilgang til EU-samarbejdet. Men hvis nu jeres venner i Enhedslisten eller Dansk Folkeparti, hvis de havde været med i den her aftale, så ville de bare sige nej, nej, nej hver gang. Men de har ikke ønsket at være med i den her aftale. Okay. Men hvis vi lige skal holde fast i det her overvågningsspørgsmål, som vi lige kom lidt væk fra og op på lidt højere niveau. Du nævnte det her PNR-register, ja, som handler om flytransport. Hvilke andre typer overvågning er der... som borgerne kan blive udsat for? Jamen, der er helt decideret, for eksempel, at du kan blive overvåget i dit hjem. Aflytning, politi, som observerer, hvor du befinder dig. Alle de der ting, det ligger i efterforskningslovgivningen, som kommer, hvis man stemmer ja. Og det betyder, at der også er myndigheder i andre lande, hvor både retssikkerhed og demokrati ikke fungerer så godt, som kan nærmest kræve af dansk politi, at de skal følge nogle ting. Vi kan også se med EU's arrestordre, som drejer sig om udlevering af borgere fra Danmark til andre EU-lande, at der har været store retssikkerhedsmæssige problemer. Hvis vi kigger på EU-plan, så var der blandt andet en spanier, som var bilvasker. Han blev sendt til Italien, hvor han blev dømt til 14 års fængsel for noget, han ikke havde begået. Og italienske domstole, man havde faktisk aflyttet ham, men den aflytning var så dårlig, så man endte faktisk med at dømme ham for noget, som han ikke havde begået. Det var en anden mands stemme, som man prøvede at sammenligne med, og så nåede man frem til en dårlig konklusion. Hele den pointe i forhold til det her, det er, at i Italien, så er domstolene slet ikke på det niveau, som vi forventer fra de nordiske lande. Der er alt for mange eksempler på, hvor Italien er blevet dømt ved den europæiske menneskerettighedsdomstol. Og der vil altså myndigheder kunne komme med krav til, at danske myndigheder skal aflytte, skal udlevere borgere osv. Jeg synes, det er dybt problematisk. Vi skal samarbejde, men det er vigtigt, at danske domstole kan lave en domstolsprøvelse
hvis der kommer udenlandske myndigheder og kræver aflytning og udlevering af danske statsborgere. Men vi har jo allerede i dag, vi er jo en del af den europæiske udleveringsaftale. Men vi er det mellemstatsligt. Ja, ja, men vi opfylder stadigvæk de her krav, der er for at være med i det, og hvis der er nogle udenlandske myndigheder, der kommer til Danmark og beder om at få en statsborger udleveret, så gør vi også det. Og det er sådan lidt et spøgelse, der bliver manet frem med de her sydeuropæiske og østeuropæiske dommere, som åbenbart alle sammen er korrupte, og man kan få til hvad som helst. I praksis er det ikke et problem, det her. Det, der er et problem, det er, at man i nogle lande begærer folk udleveret for meget, meget små forbrydelser, og det pålægger så de andre lande, f.eks. England, store udgifter i forhold til at finde de her forbrydere og få fragtet dem tilbage til f.eks. Polen. Og der er et problem, at der ikke er et proportionalitetsprincip, at det skal have en vis længde, før man kan få udleveret folk. Fordi, og det er ikke så meget retssikkerhed, det er mere, at man kommer til at påføre nogle andre lande nogle urimelige udgifter. Det er jo også derfor, at man for tiden er ved at se på, hvordan kan man ændre den her udleveringsaftale, fordi der er nogle af medlemslandene, der siger, hov, der er noget, der ikke fungerer her. Og sådan er det jo inden for EU. Der er det jo, man på demokratisk vis forsøger på at ændre lovgivningen hele tiden, sådan at det passer bedre til de faktiske forhold. Der kan godt være, at Danmark måske kun har 1% af stemmerne, men nu er der jo altså også andre lande, som har tilsvarende holdninger som Danmark. For eksempel Tyskland er vi meget tit enige med de andre nordiske lande, som er med. Holland er også land, Storbritannien er land, som vi tit er enige med. Så det er jo ikke, at det er jo kun, hvis Danmark sidder med noget, som det kun er os, der mener. Og det er jo meget, meget teoretisk, at vi skulle stå fuldstændig alene med, at vi er imod øget overvågning. Det er alle andre jo også bekymret for. Godt. En sidste kort bemærkning. Ja, jeg vil sige, Jens Christian sagde, at vi kunne bare vælge. Dem, der kan vælge, hvis det bliver et ja, det er Folketingets ja-partier, der kan vælge. Det er ikke befolkningen længere. Så man skal huske, hvem vi er i denne kontekst. Jeg synes, vi skal bevare befolkningens retsforbehold. Vi skal ikke give de fem partier en blankocheck til at afgive suverænitet til EU. Godt. Tak skal I have. Det var alt, hvad vi havde om retsforbeholdet den her gang. Jeg håber, I blev en lille smule klogere på, hvad det var, eller hvor det er, I skal sætte jeres kryds den 3. december. I skal i hvert fald gå hen og sætte et kryds. Tak fordi I kiggede med.